Lækker. Er den klar? Er det rigtigt? Nå. Jeg vil ikke lade min race uddø, og nu har jeg lagt mange film ind på YouTube. Hey. Det er flere film, end jeg har lavet, tror jeg. Nu ved I bare, dengang. Jeg gør alt for min slægt ikke uddø. Jeg vil bold med Dumbledore, også selvom han ikke er spasserkip. Dermed basta. Nå, gamle idiot. Nu vil jeg vise jer. Hvad skal jeg vise dig? Okay. Dumbledore! Skal vi ikke prøve forholdene med forhold? Jeg har fået en Nimbus 7000. Den har rollator og vibrator. Kom nu, Dumbledore. Kom nu. Øj, han er høj. Han er høj. Se, det her, det er Draco Malfoys bedste ven. Kyle. Kyle. Eller så han Kyle. Men Kyle, han boller. Det der. Han boller nogle gange med mig, og det er bare så dejligt. Og nu vil jeg gerne... Sidste uge var det ret ulækkert. Lad være! Nå, så det er ikke, jeg skal gøre for i dag. Den her film bliver bare dårligere og dårligere. Ja. Voldtag B. Jeg gider ikke det der mere, Gøjl. Han vil ikke have dig på pinden, vel? Gøjl, vil du ikke nok smage min Nimbus 7001? Hun er trænet. Jeg er Draco Malfoy. Nej, jeg er Harry Potter. Ja. Min mor er død, og min far til mænd. Derfor bliver jeg smidt ud af huset. Og ved I hvad? Jeg kan bare ikke lide mit hus. For far han voldtager mig med vodkaflasker. Spasserkip med bøder. Skal vi finde ud af noget andet, fordi den her film skal bare langt. Det der, det er en eller anden luder. Det der er Hermione. Jeg tager ikke penge for det. Ja, hun tager penge for det. Og se, kommer hun med. Dumbledore! Nej, men... der er min cykel. Det er min cykel! Det er en mand! Dumbledore! Dumbledore! Måske jeg ned under. Dumbledore! Nå, derovre. Det er meget sammen. Og de Nimbus her, de bliver frækkere dag for dag, mand. Det kan jeg godt sige dig. Min nation. Tag den her Dumbledore! Ja, for helvede, man. Kom så. Lad nu være! Jeg skal ud! Avada Kedavra! Jeg sagde, Avada Kedavra! Sluk for kameraet! Vi tager din Nimbus 7000. Nej! Ra, det var lidt godt stop til kameraet. Nej, det er min Nimbus. Lad nu være med at onanere. Vent, drenge, jeg gider ikke mere.